Vi har DJ Chris og Jinx og Joey Moe med i studiet, og I er altså aktuelle med Light Us Up-singlen, som vi skal høre lige om et øjeblik. Hvad skal I være til Halloween? Joey? Jinx. Jeg har min kostume lige her. Fikset. Klædt ud. Sådan. Ud står der nu på en lille post-it på, hvor der står klædt ud. Og så står der flot. Det er, hvis man ikke kan se det. Så står der flot nede under. Sådan, skulle man være i tvivl. Jeg er ved at få lavet græskar, der er 3 meter højt med hjul på, så man kan køre stadig. Det bliver fedt. Men sig mig engang, Chris, hvordan er det nu at have udgivet sin egen plade, som du kan stå og spille, når du er ude? Det er ret vildt. Jeg vil starte med at sige, at det er ret sjovt også at lige pludselig stå på den her side, for jeg plejer at stå der om eftermiddagen. Ja. Det er meget mystisk. Du har også rykket meget langt væk fra mikrofonen. Ja. Men det er rigtig fedt. Altså, det er svært at beskrive, fordi det er super fedt at se, hvordan folk tager imod det, og det rykker allerede nu efter så kort tid, faktisk. Og at, på dansk chart, når det hele. Har du været ude for, at der er nogen, der er kommet op og ønsket sangen, hvor de måske ikke faktisk har været klar over, at det er dig, der laver sangen? Jeg har været ude på gangen. jeg har testet den overflade. Altså, det er jo faktisk et nummer, som til startede en gang i foråret, og så var instrumental, og så fik vi Joey med til at starte, eller Jinx med til at starte, og så røg Joey med ind over senere hen. Og der testede jeg nogle gange, det var med Jinx vokal på, kan jeg huske, hvor jeg så nogle piger, der stod og sang med på den. På trods af, den jo aldrig været spillet før, så det var meget fedt. Kan du huske, da vi var til warm-up-turen med Voice 10, da vi var i Aarhus? Ja, der var der sådan en konversation mellem Jinx og DJ Chris i turbussen. Sådan noget, kan du på torsdag, og så laver vi det lige færdigt der. Og der sad vi deromme med store ører og tænkte, hvad er det, de snakker om? Hvad er det, de taler om der? Hvad kommer der til at foregå? Jinx og Joey? Vi skal bare se film. Hvordan er I, havnet på Light Us Up, Joey? Jeg blev lidt bare ringet op og kom lidt forbi. Sådan, det var mere, vi bundet rundt bare troede, ikke? Ja. Du troede også, du skulle se film. Ja, præcis. Du troede, tilbage til fremtiden to hjemme hos mig. Du troede, det var videoaften, men så kom du med på en plade i stedet. Og så lige præcis så sang jeg bare. Det var helt mærkeligt. Hvad hedder det? Nej, men det var mere sådan lidt hygge forbi studiet-agtigt, og hørte tracket, og Jinx havde råbt rimelig højt om det, så blev det nærmest bare sådan. Vi har bedt folk om at skrive nogle spørgsmål til jer inde på vores Facebook, og Asta, hun spørger, hvad er budskabet i teksten? Det er vist mig, der skal snuppe den. Ja. Den handler om det der med at møde en pige, som man måske i bund og grund godt ved, er lidt farlig for en. Meget passende til jeres tema i dag. Ja, det passer godt ind. Men som man godt ved, man måske er lidt ude på dybt vand, man er fascineret af, men man måske ikke helt kan kontrollere. Så det er lidt derfor, hun bliver sammenlignet med ild i den her sammenhæng. Ja. Hun er flammen, og vi pyromanerne, der ikke kan holde fingrene fra hende. Jeg passer lige ind i den. Absolut. Du må ikke pege på mig med den der. Det holder simpelthen ikke. Du peger med min djævelhale. Hun er kunstneren, og du er fan. Det er ja, lige præcis også det. Ja, men svært at holde fingrene fra, selvom man godt ved, der er risiko for at blive brændt. Det er lidt det, den går på. Ja. Joey, det der med at få tekst og musik til at hænge sammen. Ja. Hvordan gør man det? For det starter vel et eller andet sted med... Det lykkes aldrig. Det starter vel med et track, og så skriver man til tracket. Er det ikke sådan, man gør? Jo, men det er faktisk lidt spøjs, fordi jeg vil gerne prøve at få det til at lyde, som om det ikke er så episk, som det lyder, som det er nu. Ikke? Men jeg kan ikke erindre, hvordan det sker, når processen er i gang. Fordi det sker bare. Altså man overvejer jo også, hvad temaet er, men når det er så sagt, og rammen er sat, så kører det jo bare. Altså. Jeg ved ikke, om de kan føle det, men det kommer jo bare op. Jo. Ja, det du mener, så, er, at man ofte i virkeligheden ikke tænker sig det. Det, men er det gerne musikken, der er først, og så teksten eller omvendt? Det er for det meste over et beat. Det var det i det her tilfælde i hvert fald. Ja, det var det jo her. Ja. Det er den nemmeste proces i hvert fald. Der kan vel også være nogle gange, hvor man har en idé til en god tekst, og så laver man musikken bagefter. Sådan er jeg det ofte. Ja. 9 ud af 10 tilfælde, så har jeg en idé eller en linje først, og så enten prøver at finde et stykke musik fra nogen, jeg arbejder med, der matcher det, eller prøver at få det skabt. Altså gå hen og bare sådan sætte mig over for en som Chris og sige, det lyder sådan her ind i hovedet. Og så prøver at få nogen til at gøre det meget sjældent, at det lyder sådan, når det så er færdigt. Men sådan starter det tit.